Den opskrevne cirkel er den cirkel, som lige netop rammer de tre vinkelspladser her, vinkel B, vinkel C og vinkel A. Den konstruerer vi ved at først at konstruere de tre midtnormaler. Der får vi et fælles skæringspunkt. Det er centrum for den omskrevne cirkel. Det vil sige, at jeg sætter min passer i midtnormalernes skæringspunkt, tager afstand ud til en af vinkelspladserne, tjekker lige, at det passer hele vejen rundt, og så konstruerer jeg min omskrevne cirkel, således. Den omskrevne cirkel er den cirkel, der rammer alle tre vinkler i en trekant.